bien a Andrés. Hombre, ya. Thank you.
vælge et slags her. Jeg har baghændelejt på flotten. Ja, men jeg synes, det var godt, det. Når vi skulle lige blive blot over. Nå, må det finde om det på vores? Ja. Hvor meget sjovt med, at du gør en til sådan noget? Du må hæve af til vasken. Ja. Af, hvor man hæve til at prøve til Niet meisje. Helemaal niet meisje. En wat ik ook wel